Men altså, når det virkelig koger, og man er ved at miste, kan man sige, temperamentet, jamen, så gør jeg selv det, så kan jeg godt lige finde på at gå en tur ud i gården og eventuelt sparke til containeren, og så gå ind igen. At bølgerne i køkkenet går tit højt, og det gør det også inde i restauranten. Men man er nødt til at gøre det på en god måde, sådan så folk alligevel føler samtidig med, at de er presset, og de måske får en skide balle, men at de stadigvæk er med til at lave noget godt. Jeg kan huske, da jeg stod i kokkelærer, der havde vi en souschef, som bare troede, at han skulle kue alle, men altså, der var ikke nogen respekt for manden. Så har jeg været sammen med køkkenchefer, hvor jeg har været på den anden side, og det har været sådan, at folk har været bange for ham, fordi at han eventuelt kunne finde på at slå eller kaste noget efter. Det har ikke været i Danmark, det har været i udlandet. Og det er jo så heller ikke særlig genialt, fordi folk har ikke lyst til at gå på arbejde. Altså, for at få et godt køkken og få noget god mad, og for at få Michelin-stjerner, og for at få en god service, og for at få kan man sige, en nerve i et køkken, så behøves man ikke stå og råbe og skrige. Man skal kunne yde noget også selv. Nu er der ikke noget, du bare står op for inden og råber og skriger alle de andre, fordi det producerer de ikke noget bedre af. Så hellere sørg for, at de er godt informeret, inden vi starter, og så kører vi. Det kan selvfølgelig godt lade sig gøre. Og der er ingen tvivl om, at der bliver uddelt i restaurationsbranchen skideballer både til højre og til venstre. Men der er også en ting, som er meget vigtigt, og det er, at bagefter, jamen, så kan man tage en snak om det. Man kan finde ud af, hvad skete der lige her. Og det samme gør man et eller andet sted inden service, den starter. Det er at sige, i går var der lige de her problemer. Nu sætter vi os lige ned 5 minutter og snakker om det og får det løst. Og så skulle det gerne fungere på selve aftenen.